YouTube og ja, Fantex her. Ja, i dag så vil jeg lave min kanaltrailer for ligesom jer derude, som jeg derude, som ser på mig, kan se. Og det her, det er den første video, der kommer ud her på kanalen, så det er den første, vi opdager, hvis I sådan kommende nu her. Jeg vil sætte den her video ud samme dag, men det er lige meget, fordi at på den her kanaltrailer, så vil jeg gå lidt mere ind i, hvad jeg laver på kanalen. Ja, den første ting er, at jeg hedder Fantex Plays. Det bliver en masse spil. Det bliver godt nok maybe kun Minecraft lige sådan. Det er nok det, jeg vil spille mest, tror jeg. Men der vil helt sikkert også blive noget andet. Men PvP, hvis det, når det er Minecraft, og måske også lidt SMP, så videre. Men ja. Jeg har egentlig også en kanal. Jeg har også en kanal, der hedder Fantex Graphics. Så det vil jeg sige, at jeg laver til mig selv. I skal ikke spørge mig om det på den her kanal. Det skal jeg gøre på min graphics kanal. Der vil selvfølgelig stå link i beskrivelsen. Og yes.